laver man det generelt for alle i landet, eller så skal man ikke lave det her. Det skal kunne koste dobbelt straf, hvis man begår kriminalitet i særlige zoner, for eksempel i socialt belastede områder. Vi kan ikke have, at der er områder i Danmark, hvor der hersker en anden retstilstand. God aften. Regeringen vil som led i sit opgør med parallelsamfund fordoble straffen for kriminalitet i særlige områder. Politiet skal kunne udpege zoner, hvor hærværk, salg af narko og vold giver op til dobbelt straf, for eksempel i områder som Mjølnerparken i København. Selvom gaderne omkring Mjølnerparken for bare et par måneder siden var ramt af skyderier og bandekrig, er der skepsis over for regeringens seneste udspil om skærpet straf her på Nørrebro. Så hvis du er på Østerbro, må du gøre noget mere, end du er på Nørrebro. Det synes jeg virker forkert. Det er Danmark her, ikke? Hvorfor her i Nørrebrygge, der er en dobbelt? Og på næste er det ikke dobbelt. Kriminalitet er kriminalitet lige meget, hvor det bliver begået hen, og af hvem det bliver begået. Ifølge justitsministerens forslag skal politiet ved for eksempel en bandekonflikt kunne udpege særlige zoner, hvor kriminalitet giver op til dobbeltstraf. Så uanset om du bor i Aarhus, Gilleleje eller Hellerup, hvis Mjølnerparken er en skærpet strafzone, så er det dem, der begår kriminaliteten der, som får dobbeltstraf. Ekstra straffen skal ramme alle, der inden for zonen for eksempel begår vold, hærværk eller truer folk, der færdes i området. Vi kan ikke have, at der er områder i Danmark, hvor der hersker en anden retstilstand. Og det er en god idé, mener direktøren for Boligselskabernes Landsforening. Man vil være mere tilbageholdende med at begå kriminalitet, når der er højere straf, men først og fremmest i forhold til, til forebyggende effekter, mener vi også, at det er meget, meget vigtigt, at man har en permanent polititilstedeværelse. Udover forslaget om ekstra straf i særlige områder, har justitsministeren en stribe andre initiativer på vej i ghettoområderne. Kriminelle skal kunne miste deres bolig i området. Kriminelle kan nægte sig for lejlighed, og så skal politiet være mere til stede, blandt andet med mobile politistationer. Alt sammen udmærkede initiativer, mener Socialdemokratiet. Jeg ser det som et redskab, politiet får i deres store værktøjskasse, hvor de jo allerede i dag kan sætte ind med visitationszoner og andre tiltag, hvis der er problemer i bestemte områder. Men ghettoforskeren her mener, at forslaget vil medføre mere kriminalitet. Når unge mennesker kommer i fængsel og sidder sammen med andre kriminelle, så er risikoen for, at de begår mere og værre kriminalitet bagefter, større. Og ved Gellerupparken i Aarhus er beboerne også skeptiske. De her med, at du har skærpet områder, så flytter du bare et problem fra det ene sted til det andet sted. Hjælper det noget, hvis de flytter det et andet sted hen, synes du det? Så vil jeg gerne byde velkommen til justitsminister Søren Pape Poulsen. Jeres forslag her er en del af indsatsen mod parallelsamfund. Jeg hørte dig i introduktionen her til TV-avisen sige, at der skal ikke være områder, hvor der hersker en anden retstilstand. Men er det ikke lige netop det, I gør i visse områder her? Nej, vi vil sikre trygheden, og uanset om du bor i Vedbæk, Viborg eller Vollsmose, så skal det være trygt at bo i Danmark, og man skulle kunne trygt gå udenfor. Og derfor kan vi bare se, at der er nogle steder i vores land, hvor der nogle gange blusser op, konflikter blusser op, der begås meget kriminalitet, hærværk, vold, tyveri. Og så vil vi gerne kunne sætte ind der og sige, at hvis du begår kriminalitet i det område, så giver det dobbelt straf, fordi vi skal sikre borgernes tryghed. Så kort sagt, hvordan er det, hårdere straffe i særlige områder skal løse problemet med kriminalitet? Jamen det her er jo en palette af tiltag, regeringen kommer med i kampen mod parallelsamfund. Det her er jo bare en del af det. Men hvis vi ikke tager fat, hvis vi ikke tør at tage nye redskaber i brug, så kommer vi jo aldrig videre. Og det er så vigtigt for mig, at man kan være tryg alle steder i Danmark. Og hvis der er hærværk, tyveri, vold, nogle ting, vi nogle gange ser nogle særlige områder, der blusser op, så er det jo godt, at politiet kan sige, nu er der en skærpet strafzone. Begår du kriminalitet her, så får du en dobbelt straf. Det er rigtig, rigtig godt, hvis vi skal den her utryghed til livs. Men Søren Pape Poulsen, det her med højere straffe er vel egentlig ikke noget nyt. Vi hører forskeren i indslaget sige, at det med længere fængselsstraffe, det er ikke vejen frem, fordi de kriminelle bliver kort sagt mere kriminelle. Hvorfor er det så god en idé at give højere straffe? Det er jo en del af et meget stort udspil, regeringen kommer med, når det gælder kampen mod parallelsamfund. Det her, det er jo bare et element ud af mange. Vi kan jo ikke have, at vi har nogle særlige områder i Danmark, hvor man ikke kan være tryg. Jeg synes, det er en hån mod den del af befolkningen, der bor i de her udsatte boligområder, at vi ikke gør noget mere. Og nu sætter vi altså hårdt ind, så man også er tryg, når man bor i for eksempel Vollsmose. Her til sidst kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, der er jo flere af dem, vi har været ude at tale med i dag i Gellerup blandt andet, som jo peger på, at det her, det flytter måske problemerne andre steder hen. Hvad siger du til den bekymring?
Det er jo ikke engang sådan, at summen af kriminalitet er jo ikke konstant. Og det her er selvfølgelig en kamp imod det. Og jeg har bare det at sige til det. Vi har jo set i nogle boligområder, hvor det lige pludselig bluser op med meget kriminalitet, fordi der kan være noget internt ballade eller andre ting. Så skal vi da sætte ind over for det. Vi skal da ikke stå og kigge på det. Det her samfund bliver jo aldrig bedre. Vi får jo aldrig mere tryghed, hvis vi ikke nogen gange tør at tage nogle utraditionelle midler.